Halløjs, velkommen til Blogmas dag 11. Jeg startede lidt senere i dag, fordi jeg har lige været i gang med at rydde op nogle steder med nogle af mine ting, som jeg skal bruge til at flytte hjemmefra, og så har jeg lige sat noget i ovnen. Jeg har skrevet en lille bitte smule på min SAP, så jeg skal egentlig bare fortsætte på det, så skal jeg redigere bloggen til i går, sådan i dag. Jeg har bare lige lavet nogle pomfritter. Det er sådan nogle økologiske, whatever, pomfritter. Og så sidder jeg og redigerer videoen til i går. Jeg har lige været ud og hente de her pakker. Jeg tænker, jeg vil unboxe den her lille sag for jer, fordi jeg har bestilt noget på internettet. Og mange tænker nok, hvad har du bestilt, Signe? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan lige ikke få noget med nu. Kom nu, bitch. Jeg har egentlig bare bestilt en skønhed, hvis man kan sige det sådan. Den er åben. Jeg har nemlig bestilt dem her. Der er 12 bar i hvert fald. Så kører bare det ud. Det er lidt mærkeligt, at den kommer, hvor den allerede er åben her. Jeg tænker, den burde sådan. Og her der er den tapet. Det er fra Body Lab. Det er det, der tæller. Jeg tænker, jeg kunne prøve at smage en af dem. Så jeg bare tage en lille bitte smule af dem. De dufter meget mærkeligt. Jeg tror, det der, de kommer fra. Så det er bare sådan en bar. Altså, den dufter godt. Den dufter rigtig chokolade. Den smager faktisk lidt som en Mars bar. Jeg kommer lige dermed igen. Jeg har nu skrevet lidt videre. Jeg har ikke skrevet så meget sådan, sammenhængende tekst. Det er mere sådan overordnet, det som jeg skal gå i dybden med de forskellige underemner. Men jeg mangler cirka 500 tegn, og så er jeg færdig for i dag. Jeg har så også spist aftensmad, og så efter det, der har jeg bare leget lidt med min kat, den er lidt mærkelig nu, jeg ved ikke, hvad den laver. Så nu sidder jeg bare og ser Simons stream og venter på, at jeg skal til at se en film sammen med Adam. Jeg sidder lige nu og ser The Holiday sammen med Dondo og Adam og Simon. Jeg er blevet færdig med det, jeg skulle i dag for SAP, så jeg kan nu endelig holde fri. Jeg er lige blevet færdig med at spille Ring of Elysium sammen med drengene, så nu vil jeg egentlig bare gå i sted. Jeg går for en gang sgu tidlig, så jeg tror, klokken kun sådan. Nu kan jeg selvfølgelig ikke se klokken. Klokken kun halv et, måske. Godnat fra den 11. december, og glædelig jul.